Hej alle sammen og velkommen til episode, og der har min vagthund giver Unadoliam, som også var her i sidste episode. Nu spørger han igen, om jeg optager jer, og ja, og jeg har også lavet en aftale med Patrick, at episode 4 bliver i aften. Nu skal jeg lige men han er så med. Har Unadoliam, som er min beskytter, kan man godt sige. Og lige før, så spiller jeg bare lige hurtigt for sjovt. Og jeg fandt også det der skilt bag det der. Der får man 500 kroner for. Okay, ja. Ja. Det vil jeg gerne. Det danser på det dansetid. Ja. Mand, det er det fedt. Vi takker Unadoliam for det her. Han mente. OMG. Tusind tak. Så går lige tak. Eller 1000 tak. Altså, det er 1000 tak for det. Så. Okay. tusind tak. Altså, jeg glæder mig til at se, om du skriver noget i kommentaren igen. Eller hvis det var dig. Jeg ved det ikke. Jeg hader hele tiden, når jeg kommer hjem, så jeg aldrig kan lukke døren. Kun her. Det var en easy. Nå, men vi har lige fået Vakir, og vi takker ham. Jeg på at Vakir, hvor det er en hemmelig kiste. Jeg skal lege med det i de... maden, det er maden. Det der kiste, der bliver lige fuld af Vakir. Så skal vi lige gøre, vi sætter video lige rækkefølge. Svært, og så bliver det perfekt. Jeg skal lige komme ind. Kom ind. Han skal komme ind. Han skal lige komme ind. Kom ind. Kommer du ind? Nå, okay, det gør han ikke. Kom ind. Nå, okay, det gør han ikke. Ellers kan han ikke. Så. Så. Han godt komme ud. Jeg nakker dig ikke. Nej, nakker dig ikke. Bare rolig, jeg nakker dig ikke. Jeg er en god. Han skal lige se min celle, fordi det er jo jul, så vi har pyntet meget. Patrick har pyntet den op til jul. Og vi timer stadig bare vagten, men fordi jeg har givet ham så mange gaver, så giver han gaver igen. Det kan jeg godt lide. Vi timer ikke, eller vi er heller ikke gode venner, vi er blevet venner nu. Og han er blevet til min beskytter, så. Men som I kan se, skal vi prøve at se, om vi kan få råd til at linke op. Så jeg bare laver videoer, hvor jeg bare går rundt og nakker folk. I stedet for at jeg begynder at lave det kedelige. Der er et hul der, eller hvad? Nej, det er chill. Det var den chase, jeg havde. Jeg har hørt, der er noget inde i det her. Jeg har bare hørt. Jeg ved ikke hvad. Jeg har bare hørt fra et eller andet. Der er noget derinde. Jeg kan se også et eller andet derinde. Men den er lukket af, det. Så gør jeg et eller andet. Jeg har hørt, der er et eller andet derinde. Men jeg kan åbenbart ikke komme derind. Jeg tror, det er sådan en celle, der giver et stykke eller noget. Stil eller sådan noget. Jeg har bare i hvert fald hørt, der er noget derinde. Der var vejen. Der var vejen. Sådan. Så er vi hernede. Det er, hvor man kan få celler. Der var det.
meget små celler. Eller nej, store celler. Jeg så ikke, jeg havde hørt noget med, der var noget hernede. Fordi en eller anden dag gik jeg bare forbi, og så fandt jeg noget af det. Og så det er jeg mener, når jeg selv har hørt noget, så er det mig selv. Nogle gange. Så der er noget inde i de her bakker, nogle celler, man kan købe, som er mega fede. Så altså, men der er heller ikke mange, der kan komme der ind til, men prøv at se, jeg prøver at se, om jeg kan skaffe mig en her. Nu tror jeg ikke, der er noget inde i den her, vel? Eller skal vi lige finde det? Lav en fakkel, ikke? Spørgsmålet var bare, jeg skal lige finde trammen. Jeg mener også, der er en her. Selvledig. Okay, vi fandt sted. Okay, så må det være herovre et sted. Så er det lukket ned her. Den her kan ikke komme ind i. Nu ved folk i hvert fald, når man skal lede efter de her bakker, så ser man, at der er en celle deri. Så kan man lige her se, der er en lille hule. Og de er i hvert fald meget større. Men jeg mener også, der er noget i den der. Eller er der ikke? Jeg mener det, fordi der er en fakkel. Ja, der er et hul. Så herinde burde der have godt været en celle, men nej. Men der er en zombie, eller det er ikke zombie. Det er ikke en zombie, det er en stripper. Der har lige været her bor Triagami. Ja, jeg skal lære ham der pisse, at vi mig og Patrick også skal være sådan en celle, men nej, så må vi jo ikke. Vi skal lige lære ham. Så kan jeg også få flere abonnenter end Patrick. Jeg stiger over ham. Jeg mangler 14. Så har jeg taget ham. Okay, men nu lægger det jo her. Det var ikke bare, tror jeg bare, det jeg vil vise. Og der er kun 10 online. Holy shit, så burde det faktisk ikke lægge. Nu begynder at lægge, når jeg går igennem portalen. Hvad skal der ske? Nej. Det lægger her. Hvad skal der ske? Jeg har aldrig prøvet det før. Nu lukker jeg lige af for... Jeg tror vi siger goodbye og farvel. Det er lige godt at stoppe med at lægge her, fordi jeg har aldrig prøvet, hvor det lægger her. Jeg tror det betyder, at jeg skal gå ud af pace og sådan noget. Okay. I got this. Og så glipper jeg. Nej. I got this now. One by one. Nice. Jeg kan ikke åbne. No. Jeg tror bare, vi siger farvel ind i min celle, så det ikke begynder at lære. Men der var i hvert fald episode 3. Ja, det var det. Så ses vi til næste gang, og så skal vi lige se, om vi kan få ham med. Eller vi kan få hans navn med. Så har vi fået noget af ham med. Men vi ses til næste gang, så vi ses, bros. Og nu spørger mig, hvor mange penge du har. Har næsten 39. Eller har næsten 40. Mangler 70 kroner, som jeg sagde til ham før. Men vi ses til næste episode. Og nu er han med. Ses alle sammen.